Dansk for tyrker, lektion 32. Bis onu Vi får den gratis. Vi får den gratis. Vi får den gratis. Bana kitabe verin. Giv mig bogen. Giv mig bogen. Giv mig boen. Bilal kræsje Bilal går i børnehave. Bilal går i børnehave. Bilal går i børnehave med Safir Remisvar. Vi har gæster. Vi har gæster. Vi har gæster. Og nu parer ja, jeg ikke at var. Han har brug for penge. Han har brug for penge. Han har brug for penge. O kosmaktande fredediur. Hun hader at løbe. Hun hader at løbe. Hun hader at løbe. Jardem er det kan jeg hjælpe? Kan jeg hjælpe? Kan jeg hjælpe? Birche, du er Billy Jørgensen. Kan du høre noget? Kan du høre noget? Kan du høre noget? Ben i jeg kender dig. Jeg kender dig. Jeg kender dig. Ben gelmiyorum. Jeg kommer ikke. Jeg kommer ikke. Jeg kommer ikke. Vi får den gratis vi får den gratis giv mig bogen giv mig bogen bilal går i børnehave bilal går i børnehave vi har gæster vi har gæster han har brug for penge han har brug for penge hun hader at løbe hun havde at løb. Kan jeg hjælpe? Kan jeg hjælpe? Kan du høre noget? Kan du høre noget? Jeg kender dig. Jeg kender dig. Jeg kommer ikke. Jeg kommer ikke.